Jeg har et scannet dokument her. Hvis jeg forsøger at vælge markeringsværktøjet heroppe, så kan jeg ikke markere noget tekst. Teksten ligger sammen med billedet, som om det hele er et stort billede. Nu vil jeg vise, hvordan man laver tekstgenkendelse på dokumentet her. Jeg går herop og klikker på OCR. Og så er der lidt forskellige valgmuligheder her. Jeg vælger hovedsprog dansk, præcision høj. Og hernede vælger jeg bevar oprindeligt indhold og tilføje et lag med tekst. Og jeg trykker OK. Så tager det en 5-10 sekunder per side som regel at lave tekstgenkendelsen. Nu er tekstgenkendelsen gennemført, og nu kan jeg gå ind og for eksempel markere og kopiere tekst, som jeg kan sætte ind i for eksempel Word. Bemærk, at Word, eller at kopieringsfunktionen bevarer spalterne. PDF Exchange Viewer registrerer, at der er spalter i den tekst, der kopieres. Det vil sige, at programmet kan godt se, at det her ikke er en samlet linje. Nu kan jeg også gå ind og for eksempel markere tekst. Sådan her. Det hænder, at det driller med tekstgenkendelsen, sådan så hvis jeg forsøger at markere teksten her, så bliver teksten her ikke markeret, men alt det andet bliver markeret, eller at man kun kan markere hele afsnit på én gang. En måde at omgås det på, eller at løse det problem på, er at lave tekstgenkendelsen en gang til. Og det vil ofte løse problemet.